Du kan godt installere nogle rulletrapper. Vi er lidt forbi, hvor vi filmede til sidst. Louises kilde. Det er hernede. Der er en af kanoer derinde, der kommer ind til. Så. Vi har til zoom. Men vi går lidt videre. Ja, som sagt, jeg har min cykel med. Så. Det ved jeg sgu altid rundt med. Nej, hvis jeg bare lige skal 3 km væk, så går jeg simpelthen. Jeg når dårligt nok at komme ud, hvis jeg skal cykle 2-3 km, og så 3 km hjem. Så er jeg jo hjemme igen under en halv time. Så. Når vi er nede her, så over på den anden side af den her bro, så kommer vi til Nybro. Så er man ude på cykelsti igen. Her kan der være godt glat, når der regner, men jeg er ikke skvattet endnu. Men jeg har også gummisko med lidt hæl på. Det er min højre arm. Hvor holder kameraet? Det er stadig at lede, så jeg skal helst ikke falde. Så men falder jeg, smider jeg alt, hvad jeg har i hænderne og går ned i knæene. Ret glat. Når der regnede, der er spejlglat her. Og der er træ her. Så tror jeg, det er et eller andet kanoklub. Det er ikke særlig godt kamera der. Det er helt mørkt nu. Kanoudlejningen må være lukket for i år. Det er som sagt, det er mandag totiden. Det er dagen før lønningsdag. Og det har været ikke særlig godt måned. Så. Og jeg kom sgu til at bruge for mange penge igen. Jeg har ikke haft nogen penge i 12 dage. Det er lige lidt for lang tid. Så 4-5 dage er okay. Man skulle ikke 14 dage, det er sgu for lang tid. Det er jo halv måned. Så. Altså når alle regningerne er betalt, og man har mad og ikke mangler noget, så kan man godt gå 5-6 dage uden penge eller en uge. Men 14 dage er sgu ikke sjovt. Så det gider jeg væk igen.
Ja, men den her fortsætter ned til Nybro, så ikke bliver for langt, så kan vi lige klippe den over.